Nu er vi kommet til bakkebyggevæggen nummer 4 i Sjøsvækja ved Knarred i Laholms Kommune, Hallands Län, ca. 90 km fra Helsingborg. Vi er 140 stykker fra Malmø, så der er 35 km ud til skibakken Vallåsen og til Kungsbyggets eventyrspark med sin rodelbane om sommeren og zipline. Der er også samme afstand ud til havet og Melby Strand, Sveriges længste sandstrand. Rigtig dejligt. Lille smule længere, måske 37 km ind til Halmstad og færgen over til Grenå. Og super fede strande ude ved Tyllesand. 15 km til to rigtig gode badepladser i Mestokkasøen, hvor der også er lynghede rundt omkring. Helt fantastisk flot i øjeblikket, når lyngen blomstrer. Og samme afstand i der 15 km til Østjørsøen. Der er en rigtig fin børnevenlig badeplads, der den skal rigtig langt ud, inden det bliver dybt. Der er 10 km til Bollaltebyggets kulturreservat med firlænget museumsgård fra 1600-tallet og endnu en lynghede, enormt smukt. 9 km ind til selve Knarred by, hvor der er gode indkøbsmuligheder. Der er Præsteskovens naturområde, der er Flammabadets udendørs pool, der er Kvarnfaldet hedder det. I Krogården. Rigtig, rigtig smukt vandfald, hvor man også kan bade, og Lagan løber også igennem der. Der er 3 km til selve Krogården herfra, og der er 1,5 km til Husaltesøen og det store, store naturreservat, der hedder Rønø, der går på begge sider af lænsgrænsen mellem Halland og Småland. En 50 meters strandbred ned til Lilleåen hører til her, ned ad bakken. Grunden går i den retning, jeg filmer nu, 2045 kvadratmeter. Og der ligger jo helt for sig selv. Der er 150 meter fugleflugtslinje til nærmeste nabo. Lidt længere ned ad den lille vej her, og det er jo ikke noget, man kan se overhovedet. Generes bestemt ikke. Og vejen, den er asfalteret, men den er ikke bredere end en grusvej. Og der kommer virkelig ikke nogen biler her. Det er kun de få beboere. Og den bliver snedryddet om vinteren, så man kan komme hertil hele året. Man kan sige, at huset er ret enkelt. Det er fritidshus fra omkring 1950. Løbende renoveret og opdateret, så ca. 42 kvadratmeter i dag, plus et lille tilbygget indedashus med separat multørlet, og der er en 8 kvadratmeters udestue, som er under renovering. Det kunne man isolere og lave til beboelse, hvis man ville, så der kunne blive 50 kvadratmeter, men man siger, der er 42 officielt lige nu. Så er der også den her campingvogn, den kan jo følge med som gæstehus, som nuværende ejer har brugt den til, sat strøm til fra nettet der, og så kan det være et ekstra værelse, når man har brug for at være mange. Eller så kan man også bruge det som parkeringsplads, eller man kunne også bygge sig et gæstehus helt og holdent, hvis man ville det. Grunden er ganske kuperet, går ned ad bakke her, som sagt hele vejen ned til Lilleåen. Nu er der ekstremt lidt vand i den lige nu, fordi det er sensommer, og det har været tørt længe. Jeg tror aldrig, jeg har set så lidt vand i den. Men normalt set, så er der en rislende bæk, der løber som sagt 50 meter langs med grundgrænsen. Og det er jo rigtig, rigtig hyggeligt. Og huset ligger højt på en lille bakketop i forhold til åen. Man lige tuller derned, og der er en lille bålplads og en lille shelter, som dog er i meget dårlig stand. Men det kan man jo fikse op igen. Sten og klipper kan man se på grunden. Blandet skov med en hel del fyrskov, og så er der en masse kratskov her ned mod åen. Og det vil jeg selvfølgelig anbefale, at man går løs med motorsav og buskrydder og lige får det åbnet op, så man får maksimeret udsigten ned over åen. Det er jo det bedste med det her sted. Som man kan se, så er der er liggende yderbeklædning. Der er fornuftig ståltag, stålskorsten. Jeg tror, der stadigvæk mangler stige på taget og sådan nogle ting, for skorstensfejeren skal være glad, så det skal man lige have undersøgt igen. Lille bålplads her er sådan et enkelt udekøkken. Kan man lige se den tilbyggede, som sagt, separat multitoilet bygning der. Den er jo hjemmelavet, kan man sige, så man kan lige gå efter med taget og sådan nogle ting for forbedre. Det er en hel del kosmetisk renovering og finish, der mangler. Enkeltglasruder, men lige undtagelse tror jeg her, dem der sidder i udstuen, de er nye. Og det kunne man med fordel skifte hele vejen rundt. Der er et par ruder, der er knækket, og de er jo ikke så isolerende med sådan enkeltglas. Huset er bygget på plinter, som man kan se, så det er let at komme til at undersøge. Der er ikke noget, der gemmer sig nogen steder. Så det er jo dejligt. Og som sagt, grunden skråner ret stejlt ned til Lilleåen, som man så kan se, løber dernede. Jeg klipper også lige et klip ind, hvor man kan se Lilleåen med vand i, for jeg var her og kiggede på huset her lige i vinters, januar, februar engang, og der var der fuld fart på, så kan man se, hvordan den er normalt.
Dernede er der som sagt bålplads og lille shelter. Men vi kommer lige rundt om først, inden vi går derned. Jamen, på bagsiden kan man også nemt se det med plinterne. Vinduer, som sagt, trænger til en omgang, men jeg vil nok sige, at man skifter dem til nye termoruder, så har man også forbedret energieffektiviteten en hel del. Så på bagsiden her, der har vi så igen den lille tilbygning, kan vi se fra den anden side. Urinseparering, så der går ned i sådan en dunk der, som man så kan naturalisere et antal måneder, og så må man hælde det ud efter det. Og så er der en luftvarmepumpe, Panasonic Inverter. Jeg tror, den er bygget 2012, men jeg tror, den er monteret noget senere end det. Men det er jo rigtig dejligt, at der er sådan en. Så kan man holde grundvarme, hvis man vil. Sætte sms-styring til den, hvis man vil det. Og der er fornuftig 4G-dækning, sådan 30 megabit ned, 10 megabit op. Så det rækker jo til de allerfleste. Måske er der også fiber i vejen, eller i hvert fald planlagt. Så det kan man jo så installere, hvis man har brug for endnu mere. Eller så kan man jo så have Starlink satellit internet, hvis man vil have helt sikker off-grid internet. Kan vi lige tulle ned til åen her. Jeg vil sige, der er masser af blåbær og tyttebær her på grunden og i bakken. Det er jo ret fedt. Helt bumstille, andet end åens rislen og naturens lyde. Kommer vi ned her til bålplads nummer 2. Omtalte shelter, som man kan se, taget har det ikke så godt, og det er begyndt at falde lidt fra hinanden. Men da det ligger der, så kan man genopføre et nyt på samme sted. Ellers er det jo håbløst at få byggetilladelse, når du er så tæt på vand. Normalt er der 100 meters strandbeskyttelse, men takket være huset er bygget i 1950, så er det så inden man indførte de regler, så derfor må det godt være her. Og derfor kan man også få dispensation fra strandbeskyttelsen for at gøre nogle ting, som man ellers ikke ville kunne. Der er lige bækken, som man kan se, der er lige en lille smule gennemløb stadigvæk. Risler lidt herover, men det er ikke meget. Jeg ser, kan vi gå ud i åen her? Det er jo ikke så ofte, man kan det tørskoet. Jeg vil lige se der, kommer der lige en lille bitte smule vand igennem. Men man kan jo ane på stenene her, at det plejer at være helt op til græskanten. Det er jo det normale niveau for åen eller bækken, eller hvad vi skal sige. Der kan man sagtens sætte sig og tage sig en dukkert. Bare nyde vandets pollen forbi her. Så en rigtig, rigtig idyllisk plet. Dejligt naturskønt område. Der er rimelig afstand til København. Så hvis man søger noget lidt enkelt i skoven, lille sted at gemme sig væk fra corona og krig og alt tosseri i verden i dag, så er det her i hvert fald rigtig godt bud. Men det var lige det udvendige, så går vi indenfor og kigger nærmere. Nu er vi kigget indenfor i bakkebygget til en lille tidligere overdækket terrasse, som nu er indbygget som en lille udestue. Jeg kan se, der trænger til lidt maling i loftet, der trænger til færdiggørelse, men yderdelen er klar, men inderdelen mangler en del endnu. Der er termoruder i den her del. Resten af huset er det vist enkeltglas. Der kunne man jo lave nogle forsatsruder, hvis man vil, eller man kan fortsætte stilen her og lave termoruder, hvis man ønsker det. Men det er jo dejligt med en lille stor gang eller udestue, så man kan forlænge sæsonen lidt med, hvis man har lyst til det. Så er der dobbeltdøre, gamle franske døre ind til stuen. Og der er jo så træpanel i loftet, der er trægulv, der er luftvarmepumpens inderdel. Der er vi lige der. En Panasonic sidder derovre. Og så er der en brændeovn. Den kan jo mere end rigeligt varme huset op. Ordentlig en med glaslue. Så er der en sovesofa. Så selvom huset ikke er så stort, så er der alligevel plads til en hel del. Der er i hvert fald to separate soveværelser, så det er jo meget godt med hensyn til den plads, der er at tilgå. Spisestuehjørnet her med, som sagt, enkeltglasruder. Fin udsigt hen over åen. Nu er der som sagt ekstremt lidt vand i den, men normalt set så er der en rigtig livligt porlende bæk lige dernede i udsigten. Så det må I prøve at forestille jer, men jeg prøver også lige at klippe ind fra i foråret, hvor der er masser af vand. Men det er ekstremt tørt i år, så det er ikke det normale. Så kan vi lige tage her, der er sådan en lille teknikrums mellemgangsrum her. Det er jo også med lidt, der er jo lagt nyere trægulv, men finishen er ikke helt færdig. Der er sat nyt sikringsskab op med automatsikringer og
HFI-relæ, der sidder deroppe. Så er der soveværelse nummer 1 med køjesengen. Så er vi lige der. Trægulv også her. Det er ikke stort, men det er der. Og der er elvarme, sådan både faste og løse radiatorer. Kan vi lige gå til bagen igen. Jeg kan lige komme rundt om hjørnet her og tage køkkendelen. Det er jo også i åben forbindelse til stuen, men man kunne sagtens dele det af, hvis man ville. Elkomfur, keramisk, køleskab, ordentligt skab, træpanel i loftet, trægulv, træpanel på væggene. Enkel vask. Afløbet, som sagt, er jo bare ud i skoven, så der er ikke noget godkendt afløb, så det er jo noget, man skal have lavet, hvis man vil lave mere permanente installationer, og man vil lave bruser og den slags ting, så skal man gøre noget ved det. Så kommer vi over i den anden afdeling. Mellemgang mere. Så er der en lille tilbygning med tørkloset. Det er sådan en lille servante. Og så er der en separat villa. Multtoilet, og det fungerer rigtig fint. Hvis man vil, så kunne man jo erstatte det med et forbrændingstoilet. Så bliver der ikke noget, der skal tømmes overhovedet. Så er der kun aske som restprodukt. Så det kan man jo overveje, hvis man synes, man ikke vil tømme. Men separaten der, den er virkelig lugtfri, og det fungerer rigtig, rigtig godt. Soveværelse nummer 2, også med 2 køjesenge. Lidt større end det andet, som man kan se. Trægulv, enkeltglasruder, en lille bålplads der, og en lille sådan løse elradiator der. Ja, som man kan se, hister her, der er lidt finish og lidt ting, der skal gøres, men funktionen er der. Man kan bruge det fra dag 1. Og så kan man videreudvikle på det. Hvis man vil gøre det lidt mere moderne, så er der alle muligheder for det. Men det var det indvendige, så tager vi turen op med dronen.